Goddag. Goddag Kasper. Hov. Goddag. Jøsser. Kasper Første. Kasper Første. Dam. Simon Dam. Der var sit der nu igen. Kasper, du er kommet her i studiet for, eller studie. Ja, kan man godt sige. Værelse. Du er kommet... Nu var det en kæft. Okay, hvad nu? Ja. Du er kommet for, for at få bestilt nogle spørgsmål. Ja. Og seerne derude, de har skulle melde og spørge, hvordan tror du det vil gå med de to unge fyre, hvis de fik 1000 views på deres sang? Ja, video ud af det. Jeg tror, det vil blive godt for dem, men man ved jo aldrig, hvordan det er, de synger. Og ja, det ved man jo ikke. Hvis jeg kunne høre, kunne jeg sige det hele. Kunne jeg sige hele svaret, men jeg tror bare, I skal gemme det til, når I får de 20. Der er det. Prøv her. Vi kan sige sådan. Nu hører alle fans efter her. Alle seere og fans og... Ja. Ja, husk det. Ja. Ja. Hvad hedder... Vi laver en sang. I skal bare sige... Nej, vi laver ikke en sang. I skal bare sige, hvad for en sang vi skal synge. Og så vælger vi en af de, I skriver ned i kommentaren. Og så kan vi jo se, hvem der er vinderen. Og den der er vinderen... Og det skal ikke være typisk, og jeg er med. Nej. Den der er vinderen... Hvad skal vi? Ja, vinderen... Vinderen får snigepremiere. Vinderen bliver kontaktet og får gavekort på 250 kroner. Nej. Til Quint. Nej. Nu tror jeg lige, stoppe her. Hvorfor får de ikke snigepremiere? Men det er os, der bestemmer det her. Ja, men okay, må jeg godt være med i sangen så? Ja, det må du gerne, hvis du lukker. Og hvis du bare følger med det her, ikke? Godt. Ja, altså... Var det ikke bare det? Jo, men nej, jeg tror ikke, der er et spørgsmål mere ud for seerne. Der er sgu kun et spørgsmål. Seerne spørger, hvad synes du om drengenes tøjstil? Altså, jeg vil sige, det der fodbold noget, det er måske ikke lige mig, men... Altså, det her er sådan noget, jeg tager den bare på, altså, når jeg skal ud og lave et eller andet sådan løb og sådan noget, eller sådan, jeg vil lave dørfis, hvis I kender det. Ja, det forstår jeg godt så. Ja, det ved jeg godt. Jeg har set din stil for rigtig fed stil, synes jeg. Så kommer vi til ham, altså der kan man se, det er jo totalt. Det er perfekt. Ja, det er luksus. Lang standard. Jonas og Van Døren, Christopher Lambert. Luksus for evigt. Luksus for altid. Jeg sætter min kæft, ja, præcis som den skal altid. Ja, det var det. Nej, men ja, det var sgu det. Og er der flere spørgsmål? Tager du træerne? Nå, skal du tøj? Ja. Okay. Kasper. Yes. Hvordan tror du, det vil gå, hvis vi kom på et job, mig og Yusuf, med vores sang? Præcis som det passer der. Altså, der vil jeg jo så sige, at jeg har stadigvæk ikke hørt jer, men Du hører ikke hvis I? Men Trilly og Yusuf G. Ja. Det er Shitney Lee. Den fucking lider det pige. Ja. Hold da, han er jo det. Der kan. Ja, vi skal sådan. Ja, og så vil jeg jo sige, at hvis I nu fik et job, så vil det jo betyde, at I var gode. Så jeg tror, det vil gå godt for jer. Altså. Og prøv at høre. Hvis den her får 500 views, det kan vi godt sige, så laver vi vores helt egen sang. Og hvis vi ikke lover det, så kan jeg lige love dig for, så skylder vi hele banden en ordentlig fest. Og jeg kan love dig for, jeg har læst på G. Og jeg kan love dig for, Kasper G for Lucy. Og du har sagt til Lucia. Og du ringer til Pia. Ja, du er nok for dag. Ja, vi ses. Tissemand.